forskel det er, selvfølgelig, at de her bobler på, og så slår de ind i hinanden. Man må ikke slå hinanden ned bagfra og komme løbende ind og skubbe hinanden i ryggen. Men ellers, så er det almindelige fodboldregler, hvor de bare skubber hinanden. Så. Men det bliver sådan lidt voldsomt. Det vi vidner til, det er synkronsvømning. I partiet sagt, det er en af de helt gamle traditioner, vi har i Søværnet. Det er at hoppe, når vi forlader skibet under krisesituationer, at vi så gør det godtest mulig vis og synkron. Og det er det, vi selvfølgelig hylder her i dag. Eller jule i dag. Og så har vi lavet nogle feste juleskiver. McGrinchen! Ja, ja. Og folk er glade for det, indtil videre. De nyder det. Det har i hvert fald været til stor morskab for de fleste. Især når dem, der er nede, de ikke har noget med det forsvar at gøre. Det er i hvert fald sjovt, og det er sikkerheden, der er først. Jeg kan godt se, at I har været kreative der, det vil sige. Altså, det er nogle kreative årsager, der står her.
Den er super nem at bruge. Og det er det, vi er kendt for. Vi sætter igen meget meget fint. Og så tager den og så sætter vi sammen med det. Chok. Er du klar? Jeg er klar. Kan du høre, hvad? Nå, skytten er klar. Må der skydes? Venner, jeg har sejlet i mange, mange år på et skib, som ingen vejne når. Jeg har taget hyre som bøjværkspatrus på et skib, som ikke har nogen lås. Jeg forventer, at folk i hvert fald kan holde sig omkring 40 sekunder, hvilket de ikke så godt kan, men Lunde har jo den store rekord, som sikkert alle ved, på 65 sekunder, som ikke bliver skrevet. Skibet hedder Christianshavnskanal. Skibet hedder Christianshavnskanal. Fisker, dranker, hippie, pusher, damer, herrer, mænd og koner, havren, brugo, piger, måger, sutter, bumser, finder. Christianshavns kanal. Venner, når jeg dør, så tag min aske og put den i en tomme flaske. Jamen, vi har jo så chilismagning herinde, ja. Hvor grupperne, når de kommer hen, de skal igennem lidt forskellige chilier. De får deres far til sådan to pakker her. Op. Og vi har tre typer chilier. Vi har den røde, som der gør lidt ondt, og gør lidt ondt igen, når den skal ud. Så har vi den orange, som gør lidt mindre ondt, når den skal ud. Så har vi den gule, som der faktisk bare kilder lidt. Og så har vi en grønne, du ikke kunne mærke. Grupperne har brugt lidt forskellige taktikker for at gribe det an. Nogle de skærer det hele i stykker, og så spiser det i en stor pærevælling. Så er der nogen, der vælger sådan at sige, du spiser en rød, du spiser en grøn, du spiser en gul. Og efter at have set den sidste gruppe i aktion, så har vi nok konkluderet, at det bedste det er, at der kun er få, der bliver udsat for den helt stærk. Og så de andre, de nyder lidt den grønne. Jeg siger så meget, Frank han tog en lille bid af den her og sendte den videre, han kunne ikke spise den. Godt gået, Frank. Du kan ikke gå hjem med en sammen, at han laver det der frugtsalat af Tilly. Hvor meget skal der i være? Ja, det er jo en dum måde, fordi nu kan vi få... Hvis der er en, der er en plads, så får vi ikke point. Jeg har ikke mere. Ja. 9. Skal du spise noget? 5, 4, 3, 2, 1. Giv gas. Jeg tænker, den der til der 10 sekunder igen. Nej, det gælder ikke. Det skal være en kontinuerlig effekt. Nu. 1, 2, 3, nu. Åh, var det godt, det var mig. Der er gået 15 sekunder. Sidder du og siger det. Bare det er godt. Nygaard, kan jeg ikke få dig til at rejse dig op, så vi kan se dig på kameraet? Jo. Tak. Det er lækkert, det. Nej. I'm sorry, jeg skal have hjælp til den her. Det er lidt svært. Der er gået 30 sekunder. Du kan lave dem stærkere, mand. Jeg synes, det var det der. Der er gået 40 sekunder. Er der nogen, der kan hjælpe med noget grønt? Hjælp med den der. Jeg skal have noget. Drik af vandet, mister I alle pointene. Der er mange af dem, der er 10 sekunder. Kom nu, det skal ind i munden. Du må godt tykke efter det ene til 1 minut. 5, 4, 3, 2, bordet skal være rødt. Skynd jer ind med den, så får I pointene, hvis I spiser den røde. Er du med, Tanne? I mister pointene så tæller den halv rød, I ikke kan spise. Den tæller ikke så. Nej, den var god alligevel. Det er i orden. Tiden er gået. Der er mælk her. I har den her vink. Så for dem, der har taget rødt, de får noget af den. Den har måske fået. Vi bare drikker den. Den er det godt af. Den er næste brugskost. Hold mælken i munden, det er... Fuck, den er da godt, det her, mand. Jeg noterer jer for 9 point.
råd tilbage. Jeg synes, vi skal gå til her. Har du ikke tid her? Hvis du skal med noget, så over i fanden bagved dig. Ej, hvor er det? Lykke til at finde ud af, hvis man holder vandet i bunden bare, så hjælper det. Hvad er det for noget?